Hej alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en Planet Zoo video her på min kanal. I sidste episode der fik vi lavet det her kæmpe, kæmpe habitat. Åh nej, der er dyr, der har været pakket ned i for lang tid. Pak alle dyr ud af kasserne. Det er et problem, jeg har hele tiden. Og så den sidste er, ja, vi sluttede os af med, at Seth var sulten. Jeg har tilkaldt en dyrepasser, så der kommer forhåbentlig snart en og giver dem noget mad. Og det stod til, at det var fint. Har vi også fået besøg af inspektøren? Okay, du skal til mandrillerne, girafferne, ulvene, strus og nyaler. Og de har det jo alle sammen godt. Så det er jo fint. På nær, hvis... Okay, du er stresset. Hvorfor er du stresset? Skynd dig hen i læ et eller andet sted, så. Hvor? Okay, kan vi prøve at se, hvor har du ly henne? Læ, ly. Der. Hvis du bare lige går derind, så bliver du mindre stresset. Ikke? Altså bare lige gå herned. Der. Så skal du se. Det på magisk vis bliver du mindre stresset af at være i ly. Har jeg lært. Jeg er ikke helt sikker. Jo, se. Nu stiger den igen. Ja. I don't know. Du fik lige tisset lidt, kunne jeg se. Okay, og der er en til, der er stresset. Kan folk ikke lade være med at stresse mine dyr? Jeg tror, vi bliver nødt til lige at sætte noget op herinde. Anlæg. Gå væk fra den der. Jeg tror, det her i anlæg. Er det under sikkerhed? Ja, det er under sikkerhed. Så sætter vi sådan en her. Forstyr ikke. Det vil sige, at I skal være lidt mere stille, når I står heroppe. Fordi min... sådan der. Min dyr er altså sådan en lille smule stresset. Så nu skal I bare se her. Hvis vi lige sætter den her... her. Okay, den er meget skæv. Hvorfor er den det? Sådan der. Hvis vi sætter den der, så snakker de ikke så højt, når de er heroppe. Og så bliver mine dyr mindre stresset. Og det er jo meget godt, når de nu er stresset. At de lige bliver lidt mindre stresset. Så. Og så herhen også. Sådan der. Jeg tror, at det er fint. Er der stadig... Du er stadig stresset. Okay, men det er ikke så... Altså... Det er ikke så slemt. Den er på vej op. Se, fordi folk er mere stille, så bliver de mindre stresset. Det var dejligt. Nu skal vi altså videre til det habitat, vi skal lave i dag. Og da vi lavede det store habitat her, der teasede jeg en lille smule med, at jeg havde lavet et habitat herhenne. Og det har jeg jo. Og herhenne, der har jeg jo alle de dyr. Og jeg har faktisk også... det har I ikke set. Der var ikke noget der. Jeg glemmer nogle gange, at jeg har lavet klar til en anden video. Så fik I også lige teaset, at der kommer noget derhen på et tidspunkt. Men okay, I må gerne se det. Det, der skal være her, det er alle de dyr, der lever i sne. Det betyder ikke, det er dyr fra det samme sted. Det er bare, at der skal være sne. Så det dyr, vi skal have her, det er faktisk et asiatisk dyr. Det er ikke et dyr, som, hvad kan man sige, som burde leve sammen med rensdyr og med ulve. Måske ulve. Jeg er ikke helt sikker faktisk. Men det er asiatisk dyr, og det har ikke noget med Nordpolen og alt sådan noget at gøre. Så jeg får lige fundet dem frem, så I kan se, hvad det er for nogen. Også selvom I nok har gættet det ud fra billedet på videoen. Så har jeg fundet dem frem her, og en af dem, det er et kanalmedlem, som hedder Marie Skov, som havde lyst til at være en brun bjørn. Så Himalaya brun bjørn, det må være lidt det samme som en brun bjørn. Og så har vi altså en han til hende også. Så vi siger send til Sue, og vi sender den så til brun bjørn her. Og de vil altså gerne leve, hvor det er meget koldt. Jeg var sådan lidt i tvivl, for hvis man kigger herinde, så har vi har de her Himalaya brun bjørne, og så har vi, nu skal jeg lige prøve at se, grizzly bjørne, som sådan en almindelig brun bjørn. Og begge to kan altså godt lide, at det er koldt. Hvis vi klikker her, det skal være koldt, men den her er, hvor der er sne, og det er den her ikke. Så derfor har jeg ikke lige fundet helt ud af endnu, hvad forskellen præcis er, hvor de skal bo. Men lad os prøve at se. Okay, vores dyr er stadig stresset. Det er altså ikke så godt. Har I ikke nok ly, måske? Jeg er lidt i tvivl. Lad os prøve at se. I har masser af ly. Så, altså, så længe de har ly, burde det ikke betyde noget sådan helt vildt. Du har også masser af ly. Wow! Okay, slap af. Folk er mega stresset. Men de har masser af ly. Okay, hold da op. Hvorfor er folk så stresset? Eller hvorfor de er så stresset? Er det fordi, der er så mange? Jeg ved det ikke. Jeg har bare ikke lyst til at fjerne, at de ikke må gå her mere. Så okay, normalt så ignorerer jeg ikke sådan noget, men lige nu, der ignorerer vi det altså. Det er... vi har fået en bjørn her. Hvem af dem er det? Det er Maria Skov, eller Marie Skov, undskyld. Prøv lige at se, hvor fin og sød den er. Hej, lille bamsevenner. Nu kommer der en til her. Sådan der.
Bum, sådan. Og de vil altså kun bo to og to, så det er en han og en hun, som vi har også her. Og så skal vi altså lige ind og sige her, at okay, alt er faktisk, som det skal være. De vil rigtig gerne have sne. De har ikke noget hårdt ly, og min tanke var lidt, at vi skulle sætte noget herhenne, som var en form for, hvad kan man sige, en hytte. Det er ikke det, jeg mener. Jeg mener en... jo, en hytte. Det er sådan lidt svært for mig at forklare, men sådan, som om det er en lille skovmandshytte, der er herhenne. Og det er så der, at de får deres ly. Så lad os prøve at se, hvis vi går ind og siger habitat, og så siger vi ly. Er der sådan noget her? Oh, det er vildhund, det er lige meget. Lad os prøve at se. Hvad er det her? Okay, det ligner ikke. Der er ikke noget af det her, der ligner sådan skov. Måske noget lignende det her. Er det, jeg sådan lidt ude efter, faktisk? Som om det er en lille hytte, der er her. Lad os prøve at se. Det her, det er jo ikke fordi, det er udkanten, men umiddelbart tænker jeg ikke, der kommer noget habitat her. Og derfor så er det lidt lige meget, hvad man ser ud her. Så lad os prøve at se. Gav det noget ly? Det gav en masse ly, men gav det nok ly? Lad os prøve at se. Hvis vi lige starter her. Det gav en masse... Okay. Godt. Det er sendt herhen, og så siger vi, pak alle de ud af kasser. Fantastisk. Er det små bjørn, der er her på? For ellers så er det lidt ikke helt rigtigt, vel? Lad os prøve at se. Hvad er det? Det er en polarulv. Er det ikke? Der findes nogle skilte med bjørne. Det er godt nok isbjørne, jeg er ret sikker på. Hvis vi lige siger isbjørn. Måske. Jo, se. Det er der. Hvis vi så fjerner dem her. Bare af den ene årsag, at det ikke er sådan nogle... et ulve. Isbjørne ligner dog alligevel mere. Så lad os sætte den op der. Og så på. Så sådan der. Og så lidt bagud. Aha. Og lidt nedad. Det er jo ikke fordi, det bliver helt perfekt, som det var før. Men okay, det er tæt på. Det er faktisk meget tæt på. Og så flytter vi den lige bagud. Og så siger, at den skal være her også. Lidt frem. Lidt sådan der. Perfekt. Og så skal vi bare lige have skiftet... kom. Okay, måske egentlig skal den lidt mere tilbage. Sådan der. Og så skal den lige have skiftet farve til at være brun og brun. Og så også her siger vi, at den skal være brun og brun. Sådan der. Super godt. Jamen, så fik vi lige fikset det. Det var ikke, altså det var sådan lidt mere en skovmandshytte, jeg var ude efter, men jeg er også lidt for doven til selv at bygge den lige nu. Så det er fint. Det er sådan her, det bliver. Lad os prøve at se, hvordan har I det? I har det egentlig meget godt, og så ser vi her. Okay, den der kan de ikke lide. Hvor er det den der? Lad os fjerne den, eller i hvert fald skubbe den ud af habitatet. Så ser vi lige igen. Lad os prøve at se miljø. Okay, så der er én ting herinde i, men de vil gerne have... Okay, de vil gerne have flere planter. Det er altså noget, at de ikke har nok. Okay, så hvis vi fjerner det her, så de er jo fra Asien, som sagt. Så de planter har vi ikke rigtig leget så meget med. Og så fra biome skal det være taiga og tundra. Så taiga og tundra. Sådan der. Så får vi at se, hvad de gerne vil have her. Det tror jeg faktisk, vi har leget lidt med herhen, nogle af dem. Vi kan sætte sådan nogle ødelagte træer her. Og der skal selvfølgelig også være nogen, der ikke er ødelagte. Så lad os fjerne de ødelagte træer. Og så sætter vi den der. Og en der. Og så skal vi også have en. Jeg vil ikke have, at de er skæve. Kan vi lige lade være med det? Så kan vi sætte den her og gøre den lidt mindre. Sådan. Og det samme gør vi der. Så. Og så skal vi have, hvad det her. Okay, hvor bliver den? Der er den. Okay, fantastisk. Men den er stor åbenbart. Jeg synes ikke, det er særlig stort. Men okay, vi sætter nogle af dem herhen. Og vi sætter det også der. Og der. Og måske nogle lige der. Sådan. Hvad er det her? Okay, nogle lidt sjove nogle. Dem tror jeg ikke, jeg har set før. Dem sætter vi også noget af. Sådan der. Hey, så er de glade. De skal have lidt mere, ikke? Altså, det er jo ikke nok. De er jo en bjørn, så de skal have lidt mere at gemme og hygge sig og lege i og sådan noget.
Lad os prøve at se, hvad er det her? Det er sådan noget, et eller andet busk. Så dem sætter vi nogle af lidt rundt omkring. Så håber jeg så også, at folk har lyst til at komme herind, fordi lige nu er de sådan ikke særlig meget her. Og det synes jeg altså er lidt ærgerligt, fordi det er der nogle fine habitater alligevel. Se, det her, det er stort. Bum, bum, og der, og så måske noget der. Sådan der, fordi altså, jeg kunne godt sætte mange flere ting. De vil jo rigtig gerne have ting. Der er bare ikke så mange planter, de gerne vil have. Og det er lidt ærgerligt. Så hvis vi bare sætter lidt hist og her. Og der skal jo selvfølgelig også være plads til alle deres mad og legetøj og sådan noget. Så sådan der. Så nogle her har vi vist ikke leget med før. Dem kunne vi godt sætte nogle af. Få lidt farve herind. Så. Og er det en stor en? Ja, det er en kæmpe en. Det behøver vi vist ikke. Jeg gjorde noget herhenne. Hvor jeg ligesom lagde en ned. Det kunne vi jo godt gøre igen. Så hvis vi siger sådan der. Og så lægger vi den. Sådan. Perfekt. Og så bliver den lige roteret. Ikke den vej roteret. Det var sådan mere end den der vej roteret. Sådan. Og så ved jeg ikke. Måske vi skal gøre det sådan her. Og så sætte den her. Som om den er faldet ned i vandet. Måske. Og så kan vi sætte sådan nogle små træstube rundt omkring. Sådan der. Det er lidt irriterende, at de gerne vil have rigtig mange ting. Endelig et dyr, der gerne vil have mange ting. Og så er der ikke særlig mange ting at vælge imellem. Det er altså lidt ærgerligt. Fordi det gad jeg jo virkelig godt. Hvor er der nogen større end den her? Det er der ikke. Det er ellers sådan en busk-agtig. Men så gider jeg ikke have den. Hvis det ikke er større. Okay, vi kan godt sætte lidt. Bare en lille smule. Sådan. Bare en lille smule milliard steder. Sådan der. Og vi kan godt tage sådan en her og sætte den som en busk. Der. Og så tage den her og sætte den som en busk. Ej, det ligner ikke en busk. Den her måske. En busk. Der. Sådan der. Og hvad er det her? Dem tror jeg, vi har sat nogle af. Vi sætter nogle flere. Næh, hvor fint. Fantastisk. Super godt. Så sætter vi også nogle herned. Som om de lige er vokset lidt opad. Er I stadig tilfredse? Er der stadig for lidt eller for meget? Eller okay, der kan være meget mere. Meget, meget mere. Okay, jeg er så klar på det her. Okay, venner, sig hej til vores lille skovområde. Jeg tror efterhånden, det er sådan lidt svært for menneskerne at se, hvor bjørnen er henne. Men så alligevel, jeg synes faktisk, det er blevet rigtig fint. Og de er godt tilfredse. Det er ikke sådan, at det sådan lige er på nippet til at være for lidt. Så jeg tror egentlig, det her det er fint. Så lad os prøve at se. Det her mangler de selvfølgelig stadig. Så hvis vi går ind i habitat, og så siger vi, at vi gerne vil have en art. Og så skal vi have sådan en Himalaya. Brun bjørn, og så siger vi, at vi lige skal have lagt noget af det her herind. Bum, bum, bum. Super. Så skal I have et sted at få mad og vand. Jeg tænker, vand, det skal selvfølgelig som altid være her. Og stor bakke kan være der, så der er ikke så langt fra dyrepasserne. Og så skal vi have sådan noget her. Okay. Og jeg tænker, at der skal vi have en masse forskellige. Vi skal have sådan nogle iskugler, en klatregren åbenbart. Jeg har faktisk ikke tjekket, om de kan klatre ud, så det håber jeg selvfølgelig ikke, de kan, men det må vi lige dobbelt tjekke. Så de kan faktisk få mega mange ting, de her bjørn. Okay, vi sætter en der, og så sådan en blod... Hvad hed den? Bidebold. Blodbold.
Okay, så sætter vi en af sådan nogle her, jeg ikke helt ved hvad er. Så skal de have krasse træer. Og de kan så godt lide at klatre. Er det et must? Skal de have det? Nej, godt, de kan bare. Det er ikke et must. Wow, okay. Hold da op. Er der noget lidt mindre? Nej, okay. De får sådan noget her. De kan få virkelig mange ting, de her bjørne. Okay. Hold nu op. Det er faktisk lidt overrasket over, hvor mange ting de kan få. Så sætter vi den der. Og sådan noget her fiskeværk kan de få der i vandet. Den der gider jeg ikke have, men de må gerne få en almindelig, den her. Den her må de gerne. Dem har jeg sat nogle af. Jeg kan slet ikke finde rundt i det mere. Der er så meget. Har jeg sat dem her? Ja, det har jeg. Har jeg sat dem her? Nej, jeg tror ikke. Der kan være en der. Og så kan vi sætte en der. Der er næsten ikke plads flere steder. Jeg har sat for mange ting. Det her var jeg ikke lige forberedt på, at der var så meget, de ville have. Der er godt nok proppet herinde. Den her, den skal være grøn. Og denne her, den skal også være grøn. For en gang skyld har de ikke bare givet den en eller anden farve. Så har de givet den almindelige farve. Okay, jeg tror, at vi ved at være. Lad os prøve at se, er de glade? Det var ikke den, jeg ville klikke på. Det var nemlig her. Sådan der. Er de glade? Jeg har trykket start nogle gange, så er den lidt langsom om at starte. Så lad os prøve at se. Det er perfekt. Perfekt. Og fantastisk. Super godt. Dejligt. Så skal vi bare lige have sørget for, at der kommer en dyrepasser herind. Og giver jer noget mad. Og der er stadig milliarddyr, der er stresset. De har aldrig været stresset før. Lige pludselig er de bare helt vildt stresset. Men jeg har altså prøvet at lege lidt med stierne til det her terræn. Hvor det har sådan gjort lidt med det hele. Hvor det ikke er sådan det samme overalt. Men det jeg sådan har gjort her, det er, at de både kan gå op, og så kan de gå rundt om. Og det håber jeg, folk har lyst til. Vi skal også have sat nogle skraldespande. Så hvis vi siger anlæg og skraldespande, så tror jeg, det ikke dem her, jeg har brugt. Jo, det er det. Så sætter vi altså lige nogle rundt omkring. For ellers så smider folk bare med deres affald, hvor de lige har lyst. Og det har jeg ikke lyst til. Så sådan der. Og så skal vi have gjort, så de ved, hvad de kigger på. Så vi sætter her op. Fjerner lige den her. Så vi kan hive den her op og sige roter, roter, roter. Sådan der. En der. Og roter, roter, roter. Fjerner lige den der. En der. Det må være nok, ikke? Og så kan vi sætte den her. Den sætter vi herop. Sådan der. Og så siger vi, at det er en Himalaya brun bjørn. Og bum, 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 bum. Så er det dækket næsten det hele. Fantastisk. Og den her brun bjørn. Og denne her brun bjørn. Så kører vi altså. Vi skal lige have lavet en, hvis vi lige siger zoologisk have. Så skal vi have nogle flere dyrepasser. Jeg tror, til det her lille habitat, tror jeg, at to er nok. Så hvis vi så går ned her og finder en, der ikke har en arbejdszone der. Så siger vi, den der skal vi have med. Og hov, den her er åbenbart ikke nogen arbejdszone. Vent, hvad? Okay, det finder vi ud af. Der, og så skal vi have et personalerum. Har jeg lavet et personalerum der? Nej, det er ikke et personalerum. Herhen har jeg lavet personalerum. Er det den der? Yes, super. Og hvad er det her? Det er dyrepasserhytte. Det er fint. Det gør vi. Og så kalder vi den her brunbjørn. Brunbjørn. Sådan der. Og der skal vi altså have to sat hen. Hov, vi skal ned på personale. Bare finde nogen, der ikke har en der. Og så helt ned i bunden siger vi brunbjørn. Så er der to, der har de brune bjørne. Og så skal vi altså lige ind i arbejdszonerne, fordi jeg lå mærke til, at der var en, der ikke var der. Så vi har afrikanske reparationer. Ja, det er godt med jer. Den er jeg jo selv lavet, men... Okay. Zebra, ulv, polarulv. Rediger arbejdszonen. Sådan der, ikke? Ulv og polarulv. Habitater, ulv, polarulv. Godt. Den var bare ikke med før. Det er den nu. Fantastisk. Sådan der. Og nu er der kun én, der er stresset. Det er jo dejligt. Men det bliver altså også det for dagens episode. Jeg må sige, jeg synes måske, det er en lille smule proppet. Vi skulle også lige tjekke her engang, faktisk. Hvis jeg... Sådan der. Om
prøv at se, habitat. Så de kan gå rundt omkring. De kan så overhovedet ikke bruge den her. Så den flytter vi lige derhen. Sådan der. Du får lige lagt en pølle. Godt. Vil det sige, at de ikke kan bruge det her? Det tror jeg altså ikke. Jeg tror godt, de kan bruge det. Den kan for eksempel godt klatre op af det her træ. Hvis det ikke de kunne klatre i træer, kan de slippe ud nogle steder. Det virker ikke. Det virker faktisk, som om jeg har været ret heldig. Men de kan slippe ud. Og så ly. Der har de ly herinde, og de har en lille smule ly herunder. Så det er super. Renlighed, der var lige den der pølle, der lige er blevet lagt. Men ellers så ser det ud som om, at det er fint og rent. Super godt. Der er også noget derovre inde ved ulvene. Men det gør ingenting. Og det er stadig bare den, der er stresset. Jamen, så er der orden på det hele. Og der begynder at komme gæster. Åh, jeg er så glad. Gæster, jeg elsker gæster. Yay, kom og se min brun bjørn. Hvad siger I? Du skal på toilettet. Det skal du så ikke mere, Kasse. Jeg kan se, at du fik det ordnet, så det er godt. Udforsker brun bjørn. Fantastisk. Jeg glæder mig til at se, hvad I synes om udsigten. Der står nogen herhen. Hvad siger I? Prisen på fantastisk. Og jeg bliver fuldt beundret af at se på ulv. Og den er kun OK, åbenbart. Men når du skal på toilettet, det skal du ikke. Lad os prøve at se. De netgiraffer. Kan I ikke lige skynde jer? Ba-ba-ba-ba-ba. Kan jeg ikke lige få et eller andet fra, hvad I synes om brun bjørn? Okay. De siger ikke noget. Jeg ved ikke, hvordan det går med dem. Men det bliver så det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så husk mig gerne at smide videoen et like, så bliver jeg mega glad. Husk også mig gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen, og så håber jeg, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.